Vi skal bevise sætning 1 fra løsning af differentialligninger, og den siger, at dy dx er lige med ky, eller f mærke af x er lige med k gange f af x, som er det samme, har løsningen af formen f af x er lige med c gange e i kx. Okay. Der er to dele af beviset, og det første vi skal kigge på, det er, hvis f er løsning, så er f formen f af x er lige med c gange kx, som vi lige fik her. Og vi går så ud fra, at f er en løsning, og derfor kan vi så fra starten af sige, jamen, så er f mærke x det her, så det skal gå. For at løse den her, så indsætter vi en hjælpefunktion, fordi den kommer til at hjælpe os med at løse det, og den kalder vi hx. Og den er så lige med f af x og gange c af gange e minus så differentierer vi vores hx. Og det gør vi. Vi kan se, at vi har med sammensat. Så den løser vi via produktreglen derovre, som er f gange g mærke af x er lige med f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Vores f af x, det er f af x, og vores g af x, det er e minus kx. Så først så tager vi f mærke af x. Og f mærke af x er f af x, det er jo nok f mærke af x gange g af x, og det er jo så, ja, minus x, plus, så skal vi bare have f af x, så det må bare f af x. Så skal vi have g mærke, og når vi differentierer e opløftet i en konstant gange med x, så tager man konstanten ned foran g'et. Så den kommer der ned gange minus k, e i minus kx. Nu indsætter vi så, at vi ved, at f mærke af x, det er lige med k gange f af x. Ja. Det indsætter vi så her, så den kommer til at hedde k gange f af x gange e minus kx plus f af x gange minus k e i minus k x'ene. Og vi kan se her, at hvis vi sætter k heroppe foran, så der stod minus k gange f af x gange e minus k x'ene, så er det faktisk gået ud med den side, vi har herovre. Så derfor så ved vi, at det er lige med. Yes. Okay, og der, det her er selvfølgelig humærke. Det er selvfølgelig humærke x. Og da humærke x, vi kan se, er lige med 0. Da humærke x er lige med 0, så ved vi, at det fortæller os så, at den hx, vi havde før, det er en konstant. Og den konstant, den kan vi kalde c. Så det gør vi. Så heroppe så ser vi, at hx er lige med fx, det er så lige med c. Og så isolerer vi så c. Nej, det gør vi ikke. Den har vi isoleret. Vi isolerer f af x. Så den kommer til at hedde f af x er lige med c gange e, og så er det, vi har en regel med det minus. Så er det, vi har en regel med det her minus her, og den kan jeg selvfølgelig ikke huske. Det er noget med 1 over a i ente er lige med, det kan jeg ikke huske, det giver minus et eller andet, og hvis man så vender navn, og hvis man vender navn,
så bliver det plus i den sidste ende. Det var det, vi skulle frem til. Så den kommer til at udgå x. Yes. Og så har vi faktisk bevist, at f af x er lige med c gange k i x'ene er løsningsform til differentialligningen f mærke x er lige med k gange f af x. Og at hvis f er formen f af x er lige med c gange e i k x'ene, så er f en løsning. Og det gør vi ved at differentiere vores f af x er lige med c gange e. F af x er lige med c gange e i k x'ene. Og så får vi så et mærke af x er lige med c er en konstant og stående. E opløftet i kx'en, det var det vi havde ligesom herovre. Deroppe i produktreglen, så tager vi konstanten ned foran, så det bliver k e i k x'en. Yes. Og så er det så bytter vi lidt rundt på rækkefølge. Så vi siger, at f, det var nemlig en god idé. Så vi siger k gange e og gange c e i k x'ene. Og c e i k x'ene, det har vi lige fundet ud af, det er f af x. Så det kan vi også skrive som et mærke af x er lige med k gange f af x. Og nu har vi altså bevist, at hvis f af x har den form, så får vi, at den er løsning til vores differentialligning f mærke af x er lige med k gange f x.